Hej og velkommen til en helt ny episode. Episode vil jeg ikke sige, det er jo en ny episode, men det er en helt ny serie, jeg lige starter, imens jeg er i Holland. Det er The Vanishing of Ethan Carter, mener jeg det hedder. Jeg så det her spil på The Slow CSS stream, og jeg lukkede streamen ned rimelig hurtigt, fordi jeg synes det så fucking fedt ud, så jeg vil også prøve det. Og episoden kommer til at vare 10 minutter, for at jeg ligesom kan uploade noget til jer hver dag. Og der kommer også noget Minecraft ind imellem, så eller det håber jeg, der gør. Men i hvert fald, nyd videoen, og lad os bare komme i gang. Super. This game is narrative, but it does not hold your hand. Okay. Let's come again. Ethan Carter, I didn't know. But he knew who I was. When the police won't help you, and the priests don't believe you, you call on Paul Prospero. You call on me. If you're a kid like Ethan, you're right. Plenty do. Ethan's letter started out just like any other fan mail. But soon there were mentions of things no little boy should know about. There are places that exist that very few people can see. Ethan could have drawn a map. Whoa. I hadn't entered Red Creek Portal, yet, but already I could feel its darkness reaching out for me. Okay. Finding Ethan Carter wasn't going to be as easy as knocking on his door. I was too late for that. To find Ethan, I had to figure out what this place was trying to hide from me. Det vi i hvert fald skal have gjort, det er, jeg sætter så lige ned. Jeg kan bedst lide, at det kører bare fucking lækkert, så jeg kører det altså rimelig meget ned i grafik. Sorry. Men det vil jeg gerne. Det bare kører helt smooth. Jeg vil gerne have så høj FPS som overhovedet muligt. Men ja, vi skal ud og finde Ethan Carter, i hvert fald. Satan. Sens. Oh yes, I've seen this on slows. Når man holder i bund. Men sens. Hvad er det? For satan, nu holder det. Sense. Okay, det er en form for puzzle, eller hvad? Jeg skal finde flere. Er det flere traps, jeg skal finde? Wait a second. Trap? Ej, jeg er pisse bange for, at der er et eller andet trap, jeg går i lige pludselig. Man kan man godt dø her i? Hvad er det der? Okay. 1, 2, 3. Jeg er virkelig hype på at spille det her spil, fordi det så fucking fedt ud. Hvad er det der? Der er sådan en lang stribe af sten. Ej, sker der noget der? Hvor fuck? Hallo, der må jo være en fucking her. Det er så op. Der er ikke en skid. For satan! Ej, come on. Så var der næsten en ved stenene. Lad os sige det på den måde. Altså, vi kunne jo også prøve at følge vejen, men burde der ikke være en til her? What? Jeg troede ikke, man kunne gå den vej. Men det er da nice nok, man er altså sådan fri til at gå rundt. I stedet for, at det er ligesom banen, der det er sådan, at banen ligesom holder en tilbage, men du kan godt gå ud over der, hvor du skal. Er jeg gået forkert?
Jeg mangler en trap, det er vi enige om. Men nu løber jeg lidt rundt. Der er en trap. Eller det er den, jeg har. Hvad er det? I think I found the last one. Hvis det der er den sidste, er det det? Wow! Okay. Ej, det er ulækkert der jo. Read. Okay, det er... Accept. Ethan, I told you, you can't be here. But Gramp, I wrote something for you. That's real nice. Thank you. Just leave it. I'll read it later. I'll read it later. Okay. Hey, hvor kom den bare den der flaske fra? Der er flere flasker. Det. Okay, nu er alle knoglerne væk, så det er jo one dead in a house fire. After he. At var det ikke det, der var tegnet heromme bagpå? Det er ret skræmmende. Ret ulækkert. Hvad mindre det faktisk var meningen. Saving scene. Og det er sgu da altid godt. Hvor skal vi hen? Jeg går ikke ud fra, at vi skal mere tilbage. I guess that was it. Red Creek Valley. Seemed like a quiet, ordinary place. I've learned two things in my life. No place is truly quiet, and nowhere is really ordinary. Ethan warned me about that. Warned me not to be fooled by what I saw here. He didn't need to worry. I've worked dozens of cases, hundreds. This would be my last one. What? Hvorfor det? Der er blod der. Enter. Sådan der. Op til dase med mig. Kan vi køre den? Nej. Turn off. Hvor fuck er turn on? Der er fucking æblet. Animal human. Accident. Murder. Crankshaft. Hvad? Den er recently used crank. I det her, det så jeg så på slow stream, at når tingene de samler sig, så skal du holde i bund, eller sådan, når der kommer en masse ord, så skal du holde i bund for at se, hvor tingene er. Den er ved en... Den er nede ved stranden. Ud for den der. Så lad os prøve at følge vejen og se, hvad der sker. Yes! I've seen this. Du snaskede sådan lidt til. Og der kan man ikke løbe videre. Okay. Det var nede ved vandet. Jeg er ret sikker på det hernede. Som pretty sure. Var det ikke herovre? Det var tæt på vandet. Jo, I was right. Thank you. I guess vi skal bare op til toget igen. Vi har crankshaft. Og vi skal bruge en crank. Så lad os lige inspect dig. Blood from legs. Blood from firm. Fractured skull. Cause det er blood loss. Head trauma. Det er ikke, man er i hvert fald død. Jeg siger det på den måde. Hvad er det? Yes. Jeg ved godt, hvad... Det var her, slog han mig. Så ja, det er det kan jeg nok godt.
noget af det. Jeg ved, jeg tror i hvert fald, jeg ved ikke en rækkefølge det i. Men det havde jeg sgu nok også fundet ud af efterhånden. Tap. Tap! Tap, tap! Okay. Så har vi fået den i gang. Lad os se. Ind med mig. Let's go backwards, backward, backwards. Let's go backwards. Let's go backwards. Stopper vi lige her. Fordi tiden er gået, og tusind tak fordi I gad at se med i første episode af The Vanishing of Ethan Carter. Hej hej.